Hvad så? Alle sammen. Ja. Ja, vi er lige begyndt. Nej, vi hugger træer. Hvad? Ej, det er nu værd. Du skal ikke forvirre mig. Skal det ikke allerede? Hvad? Hvad? Okay. Ja, men nu er vi begyndt, og Ja, det var første video. ja, det er rigtigt. Herovre er John. John. Det er mig, jeg hedder John. Det er så derovre. Jeg kom til at pege på den forkerte. Det er Luke. Som er vores guide. Nå jo, jeg glemte lige en ting. Vi spiller Terraria. Ja, det havde I nok gættet, hvis I... Hvis I nogensinde har spillet Terraria før, eller har set en YouTube-video før, så har I nok gættet det. For jer, der er ny, og bare lige har søgt på et andet perspektiv, .dk, nej, .dk, som vores kanal nu hedder, så, ja, så ved I måske ikke, at det faktisk er Terraria, vi spiller. Det kan det godt være, hvis de er kloge. Og jeg står ikke og siger, at I ikke er kloge. Jeg står bare og siger, at I ikke har så meget hjernemasse. Ja, hvad må lære vores seere, hvis vi har nogen? Det har vi da ikke. Nej, ikke nu, for det er jo vores første video. Og for det vil vi gerne gøre noget specielt ud af. Så derfor går vi på rødt team. Hvorfor skal jeg over på rødt team? Fordi jeg er der. Jeg har simpelthen den bedste computer af mig og John herovre, John. som er dernede nu. Jeg ved ikke, hvordan han kommer så hurtigt frem. Ninja. Det er også bare mig, der taler virkelig langsomt. Det kan egentlig godt være. Altså, det er begge tre ting. Så jeg 3 ting. Det synes jeg ikke, du gør. Nej, jeg blev også forvirret der, fordi du sagde begge 3 ting. Ja, men vi kører godt her. Vi har nemlig fået sølv over os. Allerede? Du er tosset. Det var godt lidt. Hvorfor kræfter jeg det? Det er noget. Ja, rødmæs. Ja, det er rigtigt. Du prutter meget. Prøv dig meget. Undskyld. Det er ikke muligt. Og I må undskylde, hvis I ikke synes, vi er særlig gode. Eller hvad? Altså, så må I undskylde jer selv. Fordi vi er først lige begyndt i dag. Så vi har aldrig prøvet at spille det før. Altså, det passer ikke helt. Vi har spillet det en gang før, men vi havde ikke spillet mere end en halv time. Gange 10. Nu må du tage styre dig. Vi har kun spillet en halv time gange 30. Det er så 3 gange så meget, som jeg sagde, men vi har en rebel herovre. Og vi har også en, der ikke kan komme op af et hul herovre. Og vi har en, der spærrer gangene af for de andre herovre. Det gør jeg det ikke. Jeg har fundet klopbrød, eller hvad det hedder. Hopbrød. Så. Hey, er der et bibliotek? Nej, Hvad så? det er bare klopbrød. Nå, cobweb. Jeg tror, du sagde clockwork. Klokkeværk. Kan du så stoppe med det der ulækre snak? Ja, det er ikke ulækkert at sige klokkeværk. Er det ikke? Er det? Altså, det kommer an på, om man ser på det. Det kommer an på, hvordan man ser på det. Det havde du ikke glemt. Jeg ser det altid på det. Nej, det der var langt ned. Nå, men så er jeg død for evigt. Super. Så starter vi om. Hvorfor kan jeg ikke redigere den? Redigere hvad? Det er en gravsten. Det er fordi jeg er ninja. Jeg vil redigere din gravsten.
Jeg vil så skrive ud The Awesome Ninja. Nej, John døde. En forfærdelig død. Hvorfor en forfærdelig død? John døde da han... What? Hvad? Jeg... Nej! Du er bare sådan en trollerdreng. Haha. Han hoppede ved siden af... Nej! Døde du? Så kommer en slime og dræber mig. Jeg troede, det var dig, der sagde et eller andet lort. Høne. Hvor lang tid er der gået? Altså, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se skid. Der er jo pisse mørkt. Ja, der er jo pisse mørkt. Nå, jeg dør igen. Hvorfor? Jeg druknede. Det er flot. Ja, jeg druknede. Det kan man jo også bare sige. Søren. Ja. Det er et mærkeligt navn. Jeg bliver ved med at køre rundt i forskellige navne. Vi er publikum til at tro, hvad du... Til at ikke at vide, hvad du rigtig hedder. Jeg hedder Gunnar. Ja, altså. Altså, det betyder ja tak, en venner. Nu redigerer den forfærdeligt. Døde han glemte at hvad det hedder. Ja, fælles tyngdekraft. Kan jeg så lade være at bruge så fine ord? Bruger jeg fine ord? Tyngdekraft, det er et meget smukt ord. Er det? Nej. Jeg hader det også. Det er så langt op. Koldt. Jeg kan ikke komme op! Så hop. Hop til. Hop til alt hvad du kan. Hop. Hop igen. Hop igen. Wow, I skulle nærmest se, hvordan jeg sad og kiggede på skærmen lige nu. Desværre, så det kan I. Det er bare pisseærligt for jer. Høne. Jeg har bare en træng til at sy høne. Det har du det ikke. Sådan en forfærdelig stor træng til at sy høne. Jeg vil have en bedre pickaxe. Hvorfor findes der rej ikke på dansk? Fordi det ikke er udkommet i Danmark endnu. Men vi sidder og spiller i Danmark. Det gør vi da ikke. Vi sidder og spiller i Norge. Lyder jeg som en, der snakker norsk? Det gør det rent faktisk. Ja? Nej. Nej, tænker man. John forgot to breathe. Der fandt jeg din anden gravsten, John. Jeg har da ikke død en gang mere. No. John. Nogle gange forvirrer du mig altså. Undskyld. Det er ikke godt. Det er ikke Q44. 44. Det er det så heller ikke. Men nu bliver jeg nødt til at drikke mig selv. 44. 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 44
Hvorfor? Nu kan jeg ikke komme ned. Kom ned, hvor skal du ned? Nej, jeg skal op. Jeg får lidt hjælp der til at drukke mig selv af en orm. En orm, det er da ikke sødt af den. Nej. Det var ikke godt. Hvordan kom vi helt herned? You were slain! Like a Like en bøsse. Jeg gider ikke, at du siger sådan nogle ting. Hey, der er en stjerne. Like a star. knæhybel. Ja, jeg døde igen. Okay. Hey, John. Når vi på vores anden server, skal vi ikke så, når vi klarer World of Fest, skal vi ikke så vise det til vores audience? You. Det er ikke være en god idé. You. Synes du ikke det? Jeg har allerede klaret ham. Wall of Flesh? Ej. Ham der, den væggen der, som er klam. Hvad? Ham der væggen der er klam. Der er ikke nogen væg, der er klam her. Det er Wall of Flesh, han er klam. En tror jeg, klarer ham. Det har jeg da. Nej. Jo, med machine gun. Det er så der, hvor jeg bliver helt travlt, fordi jeg lige tænker mig om. Ja. Ingen der ved, hvad jeg tænker over. Tænker. Jeg har nemlig ikke en hjerne, derfor kan jeg ikke tænke. Der kan jeg godt tænke. Kan du? På hvad? Jeg kom til at tage alt. Der var der overhovedet i. Det ved jeg ikke. Der var en boomerang, og så var der... Nej, jeg vil ikke dø igen. Den her, det tror jeg. Den her tror jeg... Den her tager jeg bare... Der er ikke nogen, hvad så? Tanken der tæller. Det skal man altid sige, hvis man får lektier for. Hvorfor? Fordi så bliver læreren rigtig sur. Det er en god idé. Ej, det er ej. Husk. Alle sammen. Lav aldrig jeres lektier. Det var så det modsatte, jeg skulle til at sige. Det er derfor, jeg siger, det er rigtigt. Jeg har fundet den der slimpomfrit. Slimpomfrit? Det er dernede. Det er en ikke jellyfish. modsat. Hjælp. Skal du hjælpe Svende Banan? Svende Banan. Hører du ikke snart? Jo. Jeg er død så sand. You won't never get up. Har vi overhovedet bygget et hus endnu? Det er så ikke så vidt jeg ved. Ja. Wow, der er mange krukker her. Ja, og jeg er død. Hvad døde du af? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg døde sådan en, der skød. Den er, som skyder. Og en pang om. Ja, det virker måske som en dum idé, det her. Men det synes jeg også, det er. Det var en dum idé. Hop hernede, hvor jeg er. Gør du det så? Fordi jeg er halvdum. Det behøver du ikke engang at sige.
Nej, nu dør jeg jo. Du må ikke låse mig inde. Jeg har ikke nogen nøgletal, så der er ikke en lige nu. Han troller. Har du fået super løbeboost eller sådan noget? Nej, Hvorfor har du ikke det? har du det? Ja, Det kan jeg ikke se. på min norske account, kender du ikke den? Nej, jeg tror ikke, du har nok. Jeg troede ikke, du kendte til norsk. Og ja, hvis der er nogle norskere derude, der hører, hvad jeg lige sagde. Det er så, vi snakker. Ham der kommer fra København. Jeg kommer ikke her. Det sagde jeg heller ikke. Nej, der er en chancing sted derovre. Hvad? Prøv at kigge herned. Prøv at komme herned til mig, der er en chancing sted til venstre. Mener du ikke et demon altar? En chancing sted. Det var det jeg sagde. Hvad er det? Det er sådan en demon altar. Nå, der er 3. What the? Ikke pokker. Det kan han med den han har. Så kan det nitrotegn og body blender. Lad være med at sige det. Nu. Wow, en masse cobweb. Ja, jeg kan godt lide en cobweb. Han kan godt lide at drikke kopper. Jeg kan også godt lide kover. Som han lige sagde. Hensyn til. Og jeg kan godt lide sølv. Du siger bare ikke lige, at du har taget noget sølv uden at sige det til mig. Jeg har lige fundet noget, altså jeg har også hugget det. Nej. Der var 11. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg sætter mig altid fast nede i et eller andet. Og jeg faktisk har fundet lidt mere. Jeg vil også have noget. Så find noget. Jamen det kan jeg ikke, når jeg er fanget. Så lad være med at være fanget. Det kan jeg ikke. Kan du bare lade være med at bruge din enchanting table? Det er Minecraft, du taler om. Nej, Er det ikke? taler om norsken. Nu snakker du ligesom en fra. Det var gode tider. Det er så der, hvor jeg vil have, at du skal spørge hvorfor. Må jeg se? Du er fattig. Jeg er ufattelig. Ja. Hey, der var noget jern. Hvad er ufattelig? Men jeg tror jeg dør nu. Hvorfor? For jeg har ikke flere penge tilbage til min mad. Ellers drukner du bare. Nej. Jeg er shark food. I see. Nej. Du så. Du så. Dago. Det er Q73. Og fra 44. Ja, det hedder du jo. Jeg tænker
lige prøve at se min gamle harddisk ind til FPS Russia. Hvis du ved, hvem det er. Det gør jeg ikke, nej. Prøv at forklare lidt mere om ham, den danske mand. Han er ikke dansk. Nej, så kommer han sikkert fra Indonesien eller Rusland. USA. Nej. I got slapped in half by a giant worm. Hvorfor dør du hele tiden af sådan nogle orm? Fordi du er en orm. Nå ja, vindelorm. Og børneorm. Jeg har ikke vindelorm. Det har jeg heller ikke lige nu. Jeg tog den ud i morges. Disgusting. Ved du hvad, drenge og piger og alle sammen der er derude. Vi ses i den dag. Nu tror jeg, at tiden er ved at være op. Ude, whatever. Så, vi ses. Ikke lige nu, 2 sekunder. Hvad går der? Der går ikke nogen, der skal bare lige se efter noget. Ja, så må du godt stoppe nu. Ses, YouTube. Vi ses, Alle YouTuber. der ude derude. Hey, der var jeg. Så jeg stopper ikke lige nu. Gør han da lige nu med det bunds. Ellers skal han bare komme ind. Hvad så? Hvordan går det, YouTuber? Skriv bare i kommentaren, hvis I vil sende jeres forum. Ved I hvad? Vi vil gerne have lidt feedback på vores første video her. Prøv at skrive lidt. Synes I det var godt? Hvis I ikke gjorde det, så lad være med at skrive alligevel. Hvis I synes det var... Hvis der var lidt, der var dårligt ved det. Ja, der var mere, Jan. Så må I godt skrive det. Og I må godt skrive lige præcis, hvad det er, der var dårligt. Så vil vi prøve at gøre det bedre. Så vil vi prøve at gøre det bedre. Lige præcis på det punkt. Så hvis der er noget, vi kan gøre godt, så må jeg altså også gerne skrive det. Ja, og det skal helst være inden om 5 dage. Ja. Det må Kan du man også gerne sige. Nå, vi ses YouTube. Nej, Så. der var en chest. Nej, så skal vi lige vente lidt mere. Ja. Den havde du så allerede taget, så farvel.